vil jeg gerne fortælle jer eventyret om Sesam. Sesam, luk dig op. Der var engang 2 brødre. Den ene var rig, den anden var fattig. Men den rige gav aldrig sin bror noget. Nogle gange havde den fattige bror ikke engang det tørre brød til sig selv, sin kone og sine børn. En dag, da den fattige var ude og ride en tur i skoven med sin vogn, søgte han på et bjerg, som han aldrig havde lagt mærke til før. Uden foran bjerget stod der 12 røvere. Da de råbte, Sesam, Sesam, luk dig op, og straks åbnede bjerget sig, og de 12 røvere gik ind. Da de alle var inde, lukkede bjerget sig igen efter dem. Lidt efter kom de ud igen med nogle store sække på ryggen. Så råbte de, Sesam, Sesam, luk dig i, og så lukkede bjerget sig igen. Den fattige bror ikke kunne se røverne mere, gik han selv hen, hvor at røverne havde stået, og så råbte han, Sesam, Sesam, luk dig op, og straks åbnede bjerget sig. Så gik han ind, og så han de flotteste skatte med sølv og guld og ædelstene og perler. Først vidste han ikke, hvad han skulle tage, men så tog han alt guldet og gik hjem. Men da pengene var brugt op, lånte han et kar af sin rige bror. Så gik han hen til bjerget og gik ind i det og tog guldet igen. Så gik han hen, og en tredje gang, da han så fik karret tilbage, hang der et guldstykke fast i limen, som han havde sat på. Så gik han hen til sin bror og spurgte, hvad han havde haft i det. Så sagde han, korn, men så viste han ham guldstykket. Og så sagde han, hvis du ikke siger, hvad det er for hvor det her guldstykke er kommet fra, så ringer jeg til politiet. Og så blev han vel nødt til at sige det, så det gjorde han. Og så næste morgen, der gik han, den rige bror, hen til bjerget og gik ind i det og så alle dem her flotte skatte. Så tog han alle de ædelstene og perler, som han kunne bære. Men da han havde brugt så meget tid på skattene, kunne han ikke huske bjergets navn. Så råbte han, Simili, Simili, luk dig op. Men den rørte sig ikke, for det var jo ikke det rigtige navn. Han prøvede indtil sent om aftenen, hvor røverne kom hjem. Og så opdagede de ham. Og så trak en af røverne sit sværd og sagde, vi ved godt, at du har været her 2 gange før, men denne gang slipper du altså ikke. Og så huggede han hovedet af ham. Okay, jeg skal fortælle jer om mor Hulda. Okay, der var engang en enke, hun havde 2 døtre. En grim og doven og en flittig og pæn. Og hun kunne bedst lide den grimme og den doven, fordi det var hendes rigtige datter. Og derfor måtte den flittige og pæne sidde ude ved brønden og spænde garn hele dagen lang. Og så blodet sprang ud af hendes fingre. Og en dag, da hun sad og spændte garn, så var teen blevet helt blodig. Og så ville hun skylle den i brønden. Og så tabte hun teen ned i brønden, og så blev hun ked af det, og så gik hun ind til sin stedmor og sagde og fortalte det, og hun blev bare skældt ud og blev bedt om at hente den.
Og så gik hun ud ud til brønden og hoppede i. Og så mistede hun bevidstheden, og da hun vågnede igen, lå hun på en eng, og hun vidste ikke, hvor hun var henne. Så gik hun hen ad en sti, og så kom hun til en ovn, og så sagde der var brød i den, og så sagde brødet, tag mig ud, jeg er bagt færdig for længe siden. Og så tog hun brødet ud, og så gik hun videre, og så kom hun til et æbletræ, og sagde træet, ryst mig, alle mine æbler er modne. Og så rystede hun træet, og hun rystede det indtil det var helt, der ikke var et eneste æble tilbage, og så samlede hun i en bunke. Og så gik hun videre til et lille hus, og så stod der en gammel kone i døren. Og først blev pigen bange for hende, men så sagde konen, vær ikke bange. Og da hun snakkede sådan til pigen, så blev hun ikke bange for hende, fordi hun havde nogle store hugtænder. Og så kom hun ind i huset, og så fortalte damen, konen, hun fortalte, at hun hed Mor Hulda, og hvis pigen gjorde arbejdet fint i huset, så ville det tjene hende godt. Og det blev hun så ved med i 3 dage, og hun red sengen, Mor Huldas seng, og hun rystede dynerne, så der kom sne ned på jorden. Og så den 4. dag, der havde hun fået lidt hjemmevæg, så derfor blev hun fulgt hen til en port, så hun kom hjem, og så regnede det med guld ned på pigen. Og så kom hun hjem, og så stod moren, eller så stod søsteren og moren godt imod hende, fordi hun havde fået så meget rigdom. Og så forstod moren det ikke, og så ville hun også have hendes rigtige datter skulle have det. Og det gjorde hun så, og så sad hun og spændte garn, og så ville hun få den der ten til at bløde, så hun kunne smide den i. Og så i stedet for, at hun bare blev ved med det, så jeg hun hånden ind i en tjørnbusk, for at det skulle bløde, og så tabte hun tenen i og sprang ned efter den. Og så kom hun derned, så kom hun tilbage, og så sagde brødet, tag mig ud, jeg er bagt færdig for længe siden. Ja, det skulle lige passe, at jeg skal snavse mig til. Og så gik hun videre til æbletræet. Ryst mig, alle mine æbler er modne. Ja, det kunne lige passe, at jeg skulle have et æble i hovedet. Og så gik hun videre til huset, og hun blev ikke bange, fordi hun havde hørt om hugtænderne. Og der arbejdede hun. Den første dag gik det fint, den anden dag gad hun ikke så meget, og tredje dag gad hun overhovedet ikke stå op. Så kom hun hen til porten den 4. dag, og så i stedet for guld, så var det en hel kande tjære, der blev hældt over hende. Og det gik aldrig af igen. En hel kande med tjære.